Klar scene. Hold jer for ørerne. Slag på stang. Ding. Ding. Goddag og velkommen til mit teaterliv. Det er blevet 2015, og i den anledning vil jeg tillade mig at uddele priser til 2014's største danseoplevelser. Jeg kan afsløre, at der kun er et medlem i juryen, og måske 2, hvis lillebror tæller med. Kriterierne for årets bedste danseoplevelse er, det skal være overraskende, følelsesfremkaldende og selvfølgelig mindeværdigt. Hej så! Velkommen til 2015. Jeg er meget spændt på, hvem juryen har udvalgt som årets største danseoplevelse. Jeg kan afsløre så meget, at der er lavet en top 3. Der er i alt 5 nomineret, og så er der selvfølgelig en masse andre dejlige oplevelser, som der har været, som bare ikke fik plads på den her liste. Men jeg håber, at jeg har været god til at vise min taknemmelighed i løbet af året, så jeg der ikke er nævnt i dag, I ved hvem I er. Men lad os springe lige ud i det. De nominerede til årets danseoplevelse er Amy Watson for hendes fantastiske premiere på Sylfiden, der tog hende til et helt nyt niveau på ballerinaskalaen. Fra operation til premiere rejste hun med raketfart fra fin til fænomenal. Jamie Crandall for hendes ballerina-solo i Etude. Jeg var nødt til at le af glæde, hver gang hun legende let tog os igennem det ene virtuose kamelnåløje efter det andet. Alexander Steyer og Kissy Matiakis for deres skur af Effie og Herr Mogens og frøken Birte. For at stjæle hele første akt i Sylfiden med deres stærke, troværdige portrætter af disse ofte glemte roller, og for at lede os igennem galskaben i et folkesang, som man trillede ned af stolen. Ulrik Birkjær, Amager i Kameldalen, for at udviske linjerne mellem trin og historie, og gøre det til en og samme tid. I Føling, for at ændre mit syn på ikke blot, hvad min kunst kan udrette, men mit syn på krig. Og så tror jeg, vi skal have en trommevirvel på 3. plads. Ups. Årets 3. største danseoplevelse er Ulrik Birkjær, Amager i Kameldalen. Hver eneste trin var en historie, en følelse. Aldrig har en pirouette været så lidt et trin, og så meget en bøn om hjælp, eller et glædesudråb, eller et sidste vredesudbrud. Og nu, Ulrik, er du her jo ikke til at give en takketale, så i stedet så vil jeg takke dig. Tak for, at du ikke har forladt os. Jeg bliver så bange for, at du pludselig farer væk, og så er du i udlandet for altid. Tak for at insistere på altid at give dit bedste og opnå det bedste. Det var nummer 3. Kommer nummer 2. Yes! Årets danseoplevelse nummer 2. Alexander Steyer og Kissy Matiakis. Deres nuancerede skildringer og hjerteskærende inderlighed fik tårerne frem, da tæppet gik ned efter første akt. Det har jeg aldrig været fristet til før. I skal også lige have nogle takord med på vejen. Tak for altid at være så fantastiske, professionelle og samvittighedsfulde og fantasifulde i jeres fortolkninger. Det er nærmest umuligt at give jer korrektioner. Jeg sidder i stedet for at tage noter til mig selv. Jeg sætter mig forventningsfuldt ned i de røde plyssæder, rolig ved tanken om, at I er ved roret. Så har vi den. Årets største danseoplevelse 2014. Vinderen blev I Føling. For at mærke, hvor stort det kan være at dele sin historie, og hvilken effekt det kan have på et liv. Det var større end Oprah, og langt mere tårerfremkaldende. Det var fremtidsgrovækkende, samtidig med, at det var nationalt helende. Og her er der rigtig mange mennesker, der skal takkes. Hold fast, hvor var det en uventet oplevelse at være med i det her store projekt. Som altid en lille smule kamikaze, der er aldrig tid nok,
alt for mange svære tekniske ting, der skal ind over droner og jeg ved ikke hvad. Men det lykkedes. Det lykkedes langt over min forventning. Og til jer, der ikke nåede at komme ind og se i Føling i 2014, kan jeg afsløre, at der er 2 forestillinger her i København på Gamle Scene den 17. og den 18. januar. Og I vil også kunne se i Føling under Aarhus Festuge her til sommer. Tak, Corpus. Ja, det var vildt. Nu glæder jeg mig til at høre, hvad jeres yndlingsdansestunder var i 2014. Jeg håber, I vil skrive og dele nogle af jeres oplevelser.